så grundigt i, som vi overhovedet kan. Men sagen er lige så ny for mig, som den er for hr. Jesper Petersen. Men jeg vil gerne sige, at det er selvfølgelig en sag, jeg ser på med stor bekymring. Og jeg vil jo sige, at jeg deler det indtryk, som hr. Jesper Petersen også har, netop at det jo ellers er virksomheder, hvor medarbejderne har været glade for at arbejde på. Det ændrer bare ikke på, at arbejdsmiljøet skal være i orden. Jesper Petersen. Den tilkendegivelse vil jeg godt sige tak for. Jeg synes, det er godt, at beskæftigelsesministeren er opmærksom på sagen og hurtigt har bedt om en redegørelse fra Arbejdstilsynet. Spørgsmålet kunne jo blive, om der er behov for en mere grundig undersøgelse, simpelthen, som kan ligge til grund for de sager, der måtte komme fra fremtiden. Lad os nu forestille os, at der er nogen, der får luftvejssygdomme, der konstateres om 5 eller 10 år, men personen i mellemtiden har været ryger. Skal man så risikere at skulle ud i et eller andet opslidende forløb med myndighederne, i stedet for at vi nu får en grundig helbredsundersøgelse af de medarbejdere, der gerne vil have sådan en, får en grundig undersøgelse af forholdene på virksomheden, der ligesom kan skabe en praksis for, at her forventer vi altså, at det har betydet, at de medarbejdere er kommet til skade på grund af det arbejde. Så konkret i den her runde, tiden er ved at løbe ud, spørge om det her med at tilbyde en grundig, gratis helbredsundersøgelse af medarbejderne og sørge for en undersøgelse af forholdene på virksomheden nærmere, end hvad der allerede er sket af Arbejdstilsynet. Minister. Jeg kan sige, at i forbindelse med, at jeg har bedt